Hvad så alle sammen? Velkommen til Grafisk FIFA, velkommen til episode 3 af min nye serie Ultimate Team projektet. Og i dag skal vi altså fortsætte, hvor vi slap sidst, hvor vi altså er 2 sejre fra og vi går op i 9. division, hvilket vil sige, at vi kan faktisk gøre det i den her episode med 2 sejre, så lad os komme direkte til det. Vi kan altså se holdet her, som det ser ud lige præcis, som vi slap det sidst. 92 kemi har vi altså nu, det begynder at se rimelig godt ud med de chilenske spillere, vi har hernede også. Der var en i kommentarfeltet, der foreslår, at vi prøvede at køre noget 4-3-3. Så vi lige prøve at se, hvad vi kan gøre med det. Det ser faktisk ikke helt dumt ud. 84 kemi er det altså stadig på, og det er faktisk rimelig okay. Det han havde, det som ham i kommentaren også forestod, var, at vi altså havde Pereira på offensiv midt her, så ham kunne vi jo spare op til. Så ja, jeg tror, vi vil prøve den her formation lige en enkelt gang for at se, hvordan det fungerer. Og ja, lad os egentlig bare komme direkte ind i første kamp. Vi bliver altså desværre lige nødt til at køre med Fogden, som i øvrigt har det mest metal-navn, jeg nogensinde har hørt, op på højre med den, fordi at vores ene højving her, altså er lidt træt pinat, som vi kan se, kun 76, vi har også givet et fitnesskort, der han er ude, Germano, så ja, også vores to centerbacks er faktisk rimelig træt, men vi bliver nødt til at prøve at gå med det. Det kan være faktisk være, hvis vi sætter Morales ind. Ja, vi sætter faktisk Morales ind på offensiv midten, så ser det okay ud, så giver vi lige nogle af spillerne en pause, så yes. Og her ser vi altså første hold igen, møder vi faktisk et starterhold. Anden gang i træk, men lad os nu ikke tænke så meget over det, fordi vi ved altså godt, hvordan det gik sidste gang. Germano samler op her. Videre til Fogden. Fogden hele turen. Ja, du tager bare hele turen, Fogden. Du skyder bare. Skyd for helvede. Ja tak. 1-0 til os. Fogden. Sådan der, vi har en ikke. Kom på dig. Ud til Fogden. Du løber bare Fogden. Har vi Higuain indover? Har vi Higuain indover? Higuain er der. Ja tak. 2-0 til os. Fogden med et mål over det sidste. Stille og roligt. Sådan skal det gøres. 2-0 til os. I'll take it. Godt nået. Higuain, i dybden. Ja tak. Higuain, så er det 3-0. Stille og roligt. Sådan skal det gøres. Sådan der, så er det Higuain i dybden. Higuain, skal det være hattrick af Higuain? Ind i banen der. Nej, det var godt nok skidt. Der kom på dig stadigvæk. Skyd. Oh my god. Morales. Ud til at komme på dig. Kom udenom spilleren der. Igen, udenom. Skyd. Fuck, man! Godt det der, Campora. Videre til Davis i dybden. Davis! Ja tak, 4-0 til os. Godt det der, Campora. Dybden til Higuain. Få lidt for meget fart på, tror jeg. Det gør den ikke. Skal det være hattrick? Hvad var fuck var det for en afslutning, Higuain? What the fuck? What the... Wow, what the fuck skete der? Sådan igennem. Kom on, kan vi kolde det rent bord, please? Vi kan bare ikke holde det rent bord. Morales indlæg, hvad har vi der? Higuain! Fuck, hans måde, man er vild. Morales videre til Higuain der. Higuain, ind i banen. Skyd, Higuain! Sådan der. Davis i dybden. Han er rigtig træt, Davis. Men vi fortsætter. Davis videre. Fortsæt Davis. Skyd Davis. Hans målmand er fucking vanvittig. Come on. Offside. Fuck mig. Davis har bolden der. Morales, eller hvem fuck det var. Videre til Higuain. Okay, we'll take it. Fiatas. Og vi er sikret oprykning nu, hvilket er rimelig godt, så yes. Well, lad os fortsætte. Bum, så blev det altså tid til endnu flere opgraderinger til holdet. Vi havde altså helt 1000 coins at gøre godt med, så jeg valgte at købe først til midtbanen her, Gassi, hvor vi altså skifter Akampada ud, som faktisk har gjort det rimelig godt, og jeg ved faktisk ikke helt, om vi skal lade ham fortsætte indenfor, for han er åbenbart, han er 55 rated, og han har gjort det skide godt for os. Men så omvendt det her, hvad hedder det, Kinelli selvfølgelig også på den anden til center midt, men stadigvæk. Gassi tror jeg bliver en rigtig fin omgradering, og så har vi altså også købt Romagnoli på centerbakken her fra Milan, som altså også giver Santon fuld kemi. Fin, stille og rolig forsvarsspiller, 66 pace, 77 forsvar, 84 psyk og så videre. Han har det, som vi har brug for, egentlig kan man sige, så det er jo sådan set stille og roligt, og holdet begynder mere eller mindre at ligne noget. Underfisk kemi er vi altså på nu, og det er faktisk kun 3 spillere, der ikke sådan rigtig passer ind på holdet. Og alle 3 spillere er faktisk pis gode, selv Davis er pis gode. Spørg mig ikke hvorfor. Men ja, vi har altså en titel, vi skal vinde, så lad os bare komme ind i anden og sidste kamp i denne episode.
Jeg har altså lige hurtigt valgt at give Lantini her en lille pause. Han er altså kun på 78 i fitness. Så vi sætter altså lige Marchenko ind her. Som, ja, lad os bare håbe, at gør det godt. Let's go. Bum, bum. Endnu et starterhold. Hvad sker der i AI? En på midten til Higuain. Videre til Gassi. Godt kæmpet, Gassi. Har den stadigvæk. Higuain er i dybden der. Higuain kommer rundt om. Skyd Higuain. Come on. Sådan der, Santon. Videre til Suarez. Ude på kanten har vi Davis. Come on, Davis. Tag hele turen. Du tager bare hele turen. Du skyder bare, Davis. Oh my god, Davis. Sådan der, Davis. Videre til Higuain i dybden. Godt spillet. Higuain ind på midten. Hele vejen rundt om Higuain. Du har den stadigvæk, Higuain. Skyd! Ja, tak. 1-0 til os, Higuain. Hvor er det stærkt. Godt spillet. Godt opspil. Fantastisk afslutning. Stille og roligt også. I'll take it. Sådan der, Germano. Godt taklet. Videre til Higuain i dybden. Ja. Vi har den stadigvæk. Suarez i dybden. Er der ikke offside? Ikke offside. Skal det være 2-0? Suarez. Ja, tak. 2-0 til os. Og så fik vi ligesom overtaget kampen. Stille og roligt Suarez. Jeg troede faktisk, der var offside, men iskold afslutning. 2-0 til os. Sådan der, Davis. Davis. Hvor er det frækt. Videre til Gassi. Gassi skal have et mål. Han ligger ned til... Hvad? Godt spillet det der. Higuain har den stadigvæk. Higuain, lille skudfinte. Hele vejen, Higuain. Hele turen. Ja, tak. 3-0 til os, Higuain. Og jeg vil ikke sige noget alt for tidligt, men jeg tror kampen er lukket der. 3-0 til os. Er det race quit vi er ude i? Eller ikke? Måske. Det var et race quit vi er ude i. Så ja. Stille og roligt. 3-0 til os. Og fucking take it. 2.500 coins in the bank, det er altså... Det er rimelig solidt, så meget vil jeg sige i hvert fald. Og som I kan se her, vi er LED Champions i 10. division. Ikke at det er noget specielt, men... Ja, det er meget godt. Would you look at that? Så har vi altså købt langt om længe Perea, som der var en, der også foreslog i kommentarerne. Han linker altså op med vores CAA midtbanespiller Gassi, som vi lige har købt. Og altså også selveste Higuain på toppen, hvilket er fuldstændig fantastisk, og han passer jo perfekt ind til det. Det er faktisk en rigtig fin, et rigtig fint forslag, han der er kommet. Jeg har faktisk ikke selv tænkt på, at jeg kunne sætte Perea ind, men nu har vi ham altså. 1800 coins skulle jeg med for ham, hvilket er faktisk en fin pris, han ser rigtig vild ud. Og jeg har faktisk rigtig længe kunne tænke mig at prøve ham, så yes. Suarez. Goodbye. Du må være til, når jeg skal rotere i truppen, når min spiller er træt eller sådan noget. Jeg kan faktisk ikke bruges til, så fuck you. Vi ses. Og vi tager så lige endnu en signing i denne episode her. Vi har altså Alejandro Gomez her. Venstre vinge, 80 skills, 80 hjerner og fagfod og 89 pace, hvilket er rimelig godt. Jeg ved ikke, hvor god han er. Han var meget billig, og det er ikke fordi han... Jeg tror ikke, han er fuldstændig vanvittig eller noget som helst, men... I hvert fald den opgradering i forhold til Davis, som vi har. Selvom Davis godt, det synes jo godt, så var det på tide. Så jeg tænkte, altså vi havde lige de sidste coins tilbage, og vi kunne lige få plads til Gomez her, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Farvel Davis, og goddag 100 kemi. Det var faktisk fuldstændig fantastisk, og Gomez foran den der argentinske link med Higuain, ikke at det betyder noget, men stadigvæk. Vi er faktisk på 100% kemi, hvilket faktisk er fuldstændig fantastisk. Vi kan se Davis rekord her hurtigt. 5 kampe, 1 assist, eller 1 mål og 3 assist. Det er sgu rimelig godt af en 57 rated bronze, altså. Så ja. Så er det lidt svært at holde ud, og det bliver altså spændende snart at se, hvad det kan blive til det her. Så yes, hvis I har nogle forslag til nogle hold, vi kan bygge nogle spillere, vi kan sætte på, ligesom vi kan se, der var en, der forslag, vi skulle købe på dig her. Hvis I andre har en lignende forslag, noget vi kunne gøre på holdet, så må I meget gerne smide en kommentar med det, så skal jeg selvfølgelig, jeg læser alle kommentarerne, så skal jeg nok tjekke din kommentar ud, hvis du skriver en i hvert fald, så yes. Anden er der ikke at sige end, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.